I den her session kommer vi til at tale omkring hjemmeskole. Vi tager fat i nogle praktiske oplysninger omkring det at vælge hjemmeskole. Vi vil komme ind på nogle af de bekymringer, mange forældre har, som holder dem fra at måske at vælge hjemmeskole. Og så skal vi generelt ind og tale omkring, hvordan man optimalt kan gøre brug af hjemmeskole, hvis man vælger det. Det er sådan, at i Danmark, der har vi det, der hedder uddannelsespligt, men ikke skolepligt. Det vil sige, hvis I som forældre kan facilitere en uddannelse til børnene, eller uddanne dem i de grundfag, som de vil normalt få i en folkeskole, så er de dækket. Det behøver ikke at foregå i en skole. Så det er den paragraf indtil videre, som man kan gøre brug af. Og det er sådan, at praktisk så skal I kontakte jeres lokale distriktsskole og informere dem om, at I vælger nu at hjemskole jeres børn. Så når man har informeret dem, så får man så et brev fra kommunen, som fortæller jer, at vi har fået oplyst, at I vil hjemskole jeres børn, og derfor så vil der på et tidspunkt komme noget tilsyn. Og overordnet set tilsyn vil handle om, at man som ansvarlig fra kommunen gerne vil lige se, er forældrene overhovedet i stand til at føre dem fra grundskole hele vejen op til en ungdomsuddannelse. Så hvis forældrene ingen kompetencer har overhovedet, lad os nu sige, det er forældre, der udover at de er måske analfabeter, ikke kan læse og skrive, men også bare har nogle sociale udfordringer, kommunikationsudfordringer, problemer med kommunen generelt, er kriminelle osv. Selvfølgelig skal man så tage hensyn til at sige, jamen så er ens barn ikke i stand til at få den undervisning hjemmefra, medmindre man er god til at facilitere og uddelegere den opgave. Ligesom vi for eksempel her i Iværksætterakademiet gør, det er, at vi hjælper forældrene med at hjemmeskole deres børn. Nogle gange er det sådan, vi har nærmest taget helt over, andre gange er det et samarbejde. Men fra kommunen af, så skal man jo ligesom se, kan man godt få børnene hele vejen op til ungdomsuddannelse. Og hvis svaret er ja, det ser helt sundt og naturligt ud, så plejer der ikke at være et problem. Og nogle af de paragrafer, eller nogle af de tilgang, der er til hjemmeskole, som man skal være ekstra opmærksom på, det er, at man som hjemmeskoleansvarlig, mor, far, forældre, eller et setup som det her i Iværksætterakademiet for børn og unge, det er, at man har metodefrihed og rækkefølgefrihed. Og metodefrihed handler meget om, at vi må egentlig lære vores børn i de forskellige fag på vores helt egen måde. Så der er ikke nødvendigvis en faseliste på, hvordan metoderne er. Så I skal ikke nødvendigvis lave klasseværelser og have de samme fag på det samme tidspunkt osv. Og på den anden side, som sagt, det her, der hedder rækkefølgefrihed, det er, at man kan sagtens udskyde noget, et tema, et emne, et fag, et område, som de skal lære, til senere, hvis man kan begrunde og sige, at mit barn lige nu arbejder på nogle bestemte områder, men planen er om et halvt år, et år eller først om 2 år, så har jeg tænkt mig at tage fat i den her del af danskdelen, matematikdelen osv. Og det er nogle rigtig gode rammer, at vi kan tilbyde vores børn rigtig god, sund læring i. Så det er nogle af de praktiske ting. Og ellers er det bare om at undersøge det fra ens kommune. Forskellige kommuner, de opererer på forskellige måder. Og så der skal I selvfølgelig tage fat i jeres lokale eller jeres kommune og snakke med dem og så sige, jeg ved ikke lige, hvordan man gør. I kan også kontakte os, hvis der er brug for spørgsmål, hvis I har noget. Men lad os lige kigge lidt på nogle af de bekymringer, der kommer med i hjemmeskoledelen. Selvfølgelig den første del er der overhovedet mulighed for at hjemmeskole børn? Er der en mor eller en far, der kan være hjemme og hjemmeskole ens børn? Er der en mulighed for at
være hjemme på deltid, og måske er der sådan et setup i andre byer, hvor man kan sende ens børn til. Det er jo selvfølgelig det første. Og der ved vi, at der er en masse økonomi selvfølgelig, der spiller ind, der gør, at nogen kan ikke hjemskole, fordi udgifterne er så mange, og begge forældre skal arbejde, og man bliver simpelthen nødt til at sende ens børn i de forskellige institutioner, der nu er til rådighed. Men hvis man nu lægger om og virkelig føler, at det her er en god investering, hvilket vi personligt opfordrer stærkt til at sige, hvis ikke vi investerer i vores børn, hvor skulle vi ellers investere i? Ikke? Så hvis man hvis man virkelig mærker, at ens børn er ved at tage skade, og der ikke er sådan et setup, hvor man er, så må man spørge sig selv, hvordan kan jeg lægge op og ned på min økonomi? Hvad kan jeg gøre for, at nogen kan gå på deltid, eller i en periode, man er hjemgående fuldtid, og netop bygger noget sundt op omkring ens børn? Og det er simpelthen det hele værd. På et tidspunkt så ser man, hvordan trivselen og dannelsen og fordybelsen, den kommer ind i et barn, og man kan bare se, okay, nu er barnet simpelthen klar til at flyve afsted og være det her barn, der elsker at lære. Læringslysten vokser, og de er næsten fuldt ud selvdrevet i at få den viden, de har brug for. Og det er en rar oplevelse at få, hvis man kan se ens børn begynde at elske det at studere, og de ikke bliver knækket i processen. Og vi kommer selvfølgelig ind på nogle af de ting. De bekymringer, mange forældre de har, det er for eksempel, hvordan skal jeg lære dem noget? Hvordan skal de lære? Hvordan skal jeg vide, at de har lært noget? Ikke? Og en anden bekymring er, lærer de nok? Hvad nu, hvis de kommer bagud i forhold til andre elever i samme alder? Og så er der en bekymring, der hedder, jeg kan jo ikke undervise i alle fag, så hvordan skal jeg kunne som mor og som far hjemskole mit barn? Hvordan skal han klare sig, eller hun klare sig videre i systemet, når det bliver færdigt? Og hvad med hans eller hendes sociale kompetencer? Jeg er sikker på, hvis ikke alle, så er der en eller to af de her, I har gået rundt og tænkt på og været bekymret over. Og det er sådan, at de seneste mange år efterhånden, som vi har arbejdet i det her hjemskoleprojekt og dannet rammerne og vejledt forældre, vi har simpelthen haft alle de her spørgsmål. Og jeg lover jer, at ikke nødvendigvis gennem den her session, men hvis I med fuld tillid på jeres barn og jeres relation og den kompetence, barnet er født med, hvis I stoler på den, og hvis I har tiltro til den, alt det her vil forsvinde. Og I vil simpelthen blive modbevist og tænke, wow, hvor er det godt, at det rent faktisk, de bekymringer, de forsvandt. Men lad os prøve at tale om den, og så kan vi se, om vi kan gennem den her session også få jer til at måske være mindre bekymret, og hvis det er nødvendigt, simpelthen hoppe ud i det. Noget af det første, jeg vil nævne, det er, at som forældre, eller lad os nu sige, det er mor, der beslutter sig for, at nu vil jeg gerne hjemmeskole mit barn. Det, I skal undgå for alt i verden, det er simpelthen at kopiere skolen med ind i hjemmet. Det handler ikke om at gøre hjemmet til en skole. Selvom jeg ved, det hedder en hjemmeskole, så er det en skole, vi selv definerer ud fra vores kontekst. Barnets kontekst. Dig som forældre, familien omkring, nabolaget omkring, miljøet og du ved, alt hvad der nu er muligt omkring. Så ikke begynd at kopiere simpelthen alt, hvad I har fra skolen ind i hjemmet. Så lige pludselig er der borde og stole og tavler og et skema, og de skal ikke miste deres mor. Nu taler jeg direkte til moren. Lad os nu sige, at de fleste, der har mulighed for det, det er mødre, der tager den ofring og siger, okay, jeg forsøger nu at hjemmeskole mit barn. Det er også rent statistikmæssigt de fleste, der får den mulighed og kan og er faktisk dygtige til det. Det er mødre, der så hjemskoler deres børn. Fuldtid, deltid og selvfølgelig er far ind over, hvad der nu er muligt. Men nu taler jeg bare til en mor, på grund af at de fleste
mødre tager den her beslutning, de må ikke miste deres mor, fordi man bliver hjemmeskolet. Det vil sige, at du simpelthen skifter din karakter til nu at være en lærer. Og det er ikke meningen. Så når de undervises, så er du en lærer, og om aftenen så er du også en lærer. Ikke? Og hvor er moren hen, og hvor er morens kompetencer hen, og hvor morens empati og kærlighed, og hvor moderskabet hen, det forsvinder. Så de må ikke miste moren, fordi at nu har moren besluttet sig for et hjemmeskole. Og det kan man jo spørge barnet om, at efter noget tid med hjemmeskole, er mor, eller er mor blevet en lærer? Og hvis barnet siger, jamen nu tør jeg næsten ikke at kigge øst og vest, op og ned, før mor har en eller anden lektie, eller en eller anden påmindelse, eller en eller anden test kørende, at kan du huske, hvad vi fik af undervisning der? Hvad ser du her? Hvad tror du det er? Kan du tælle det her? Kan du plus det her? Kan du stave til det her? Sæt dig ned. Hvis vi tager klasseværelset, tavlen, undervisning, skæld ud, test, karakter ind i skolen, jamen så har vi fuldstændig ødelagt hjemmeskolemuligheden. Så kan vi lige så godt lade den blive i skole. Nej. Selvom det hedder hjemmeskole, så skal vi have nogle helt andre dimensioner, nogle helt andre tilgang til barnets nu undervisning. Og derfor skal vi ind og snakke omkring de rigtige intentioner for hjemmeskolen. Hvis ikke de er på plads, som sagt, så kan vi komme til at miste den mulighed, der er i at hjemmeskole vores børn. Og det handler egentlig om at være helt klar i forhold til, hvorfor vi gør det. Husk på, det er barnet lige nu, der er i centrum. 1 barn, 2 børn, 3 børn, hvor mange børn man nu gerne vil hjemmeskole. Og nu handler det om trivsel. Nu handler det om dannelse. Nu handler det om mennesket. Nu handler det om hjertet. Nu handler det om at opbygge nogle kompetencer og nogle kvaliteter i det her barn. Nu handler det om relationer. Nu handler det om interessen og lysten til at lære. Nu handler det om at udforske og stille spørgsmål og være nysgerrig og rejse og tage ture og tale og røre og udforske. Alt det kan vi simpelthen ikke lukke ind i de her firkantede rammer, som desværre skolen nogle gange lægger op til, som er inddelt i skema og i fag, og kl. 8 til 9, så har du nok lyst til at lære dansk, så nu får du dansk, og fra 9 til 10 har du nok lyst til at lære matematik, nu får du det. Det er simpelthen ikke så hensigtsmæssigt, rent naturmæssigt, at gøre det på den måde. Så derfor, vi skal sætte os ned og spørge os selv, hvor meget egentlig kender jeg til mit barn? Hvor meget kender jeg til mig selv? Hvor meget kender jeg til de rammer omkring mig, som jeg kan bruge i at få det her barn til at vokse? Hvordan kan jeg gøre brug af familien omkring mig? Hvordan kan jeg gøre brug af mine venner? Hvordan kan jeg gøre brug af miljøet? Hvordan kan jeg gøre brug af de virksomheder, der ligger omkring? Der er simpelthen så mange spændende muligheder, hvis bare man lige kommer ud af den boks, der hedder den måde, skolerne gør det på. Og det er derfor, man taler rigtig meget omkring unschooling. Vi skal simpelthen tage nogle af de grundlæggende ting væk, før vi bygger forfra. Og jeg er sikker på, når man så har unschoolet og sat alt ved siden af, at der vil være elementer, du har taget med ind i din hjemmeskole, som minder meget om en skole. Men så er det gennemtænkt forhåbentlig. Så er det, fordi det giver mening. Så er det ikke bare en kopi, og du bare kører derud af, og det giver ikke mening. Og det ødelægger din relation, og det ødelægger den dyrebare tid, man tager ud af sig selv, og økonomi og barnet, og så ender man med alligevel at fejle i det. Så det handler rigtig, rigtig meget om at udnytte den potentiale, der er i hjemmeskolen. Ikke? Så intentionerne skal være klar, og jo, det var det, der var pointen med det her, det er. Og hvis der så er perioder, hvor man underviser, hvis der så er perioder, hvor der er bøger, hvis der så er perioder, hvor man lige tester, kan du huske det her? Det kan sagtens minde om. Skolen er jo ikke baseret på helt vildt forkerte retninger og intentioner. Alt er startet med en god intention. Jeg er sikker på, at
Alle, der åbner store eller små skoler på deres hjemmesider med deres intention, det er barnets ve og vel og barnets trivsel. Men problemet er, så snart vi begynder at udbyde det her til masserne, så bliver vi også nødt til at indramme det, så vi kan styre det og strukturere det og overskue det. Og det er jo der, hvor masseproduktionen er jo under angreb overalt. Om det er fast food, eller om det er de store virksomheder, eller om det er store, kæmpe store skoler. Man stiller spørgsmål til, er det kvantitet nu, vi er ude i, er det kvalitet? Og vi kan ikke have 5, 6, 700 børn og sige, de får kvalitetsundervisning. Det kan vi ikke. Så skal vi næsten have, hvis der er 500 børn, skal der næsten være 250 voksne, der går rundt og har et par børn under sig. Overdrivelse frem og forståelse, men her er det jo netop det, der er muligheden. Et par forældre har 1, 2, 3, 4 børn. Super god tilgang, hvor børnene får noget kvalitet. Så det er ikke, fordi vi udelukker alt, men det skal bare give mening. Og hvis ikke det giver mening, og hvis du blot har kopieret noget fra skolen, stil spørgsmål. Hvorfor er det, at mit barn lige præcis skal have det her lige nu? Hvis ikke du stiller spørgsmål, så kører du bare derudad, uden at vide hvorfor. Så hvordan skal de lære? Husk på, at, og det er den første bekymring, mange tænker, får de lært noget, og hvordan skal de lære? Alle børn er født med en læringskompetence. Så en selvdreven læringslyst er simpelthen indfødt i alle børn. Bemærk, hvordan de bruger netop den interesse til at sanse og røre og smage på, og den interesse for at være nysgerrig. Det er jo den, der gør, at de bliver kloge på, at det her varmt, så holder jeg mig væk. Er det her koldt, så holder jeg mig væk. Er det her behageligt, så tager jeg det. Er det noget, der dufter godt? Er det noget, jeg kan lide at smage? Det er en indre, indbygget læring, som børnene har, og de har faktisk den læringslyst lang tid. Meget langt op i alderen har de den interesse for at lære. Det er desværre os voksne, der afbryder den læring hele tiden. Og ødelægger den naturlige flow, et barn har i at lære. Og på samme måde, læg mærke til, at børn kan de første 3-4 år lære 2-3 forskellige sprog. Alle vores børn, som har lært modersmålet, et par sprog, lad os nu sige, de har både mor og far, som taler både dansk, men de taler også et andet sprog. Barnet har fået lært begge. Hvornår har I siddet og undervist det barn i dansk, eller i det sprog, I taler? Om det er arabisk, eller tyrkisk, eller urdu, eller hvad det nu er for et spansk, tysk, også for den sags skyld. Ingen har sat sig ned og sagt, nu skal du få noget grammatik, og nu skal jeg fortælle dig. Det har været, fordi barnet gerne vil, og lytter, og bruger de her ord. Og på samme måde, barnet, der lærer at gå, i løbet af en dag, når barnet begynder og gerne vil stå og gå, falder 100 gange i løbet af en dag, men bliver ved. Men forestil jer, at vi skulle stoppe barnet op, når det ikke har lyst til at stå op og gå. Kom så! Og det gør vi nogle gange, forældrene. Nu vil vi gerne vise far eller mor, der er kommet hjem. Nu skal du se, han lærte at gå, og så står vi og, kom så, op og stå og vis, og så bliver barnet irriteret og begynder at blive ked af det. Og fordi vi gerne vil vise, nu skal vi lære det, som vi gerne vil det. Og det er det samme koncept, vi skal have ud i og lære verden at kende nu. Få nogle kompetencer, være nysgerrig. Hvis vi afbryder det for meget, ligesom et skema afbryder det, så er det netop det, der sker, at barnet bliver indlukket. Barnet lukker sig ned. Barnet mærker, at dens lyst nu og kreativitet, den bliver så meget afbrudt hele tiden, at de mister simpelthen lysten til at vil gerne lære. Og derfor er det rigtig vigtigt, at vi simpelthen masserer den her læringslyst videre i dem. Jo mere vi kan give dem lysten til at lære og bede til, at de fortsætter med det langt op i alderen, jo stærkere individer får vi. Og det er derfor, vi her også på akademiet nogle gange siger til vores lærere, det er, I er facilitatorer, I er vejledere, I er rådgivere. I skal ikke vide alt. I skal ikke lære dem alt.
I skal facilitere, I skal dække huller, I skal skubbe videre, I skal rådgive. I skal finde den rigtige viden og placere den foran og give den lysten til at nu lege med det. Det er hele konceptet. Og hvis vi som forældre i hjemmet kan facilitere en masse sund læring, som kommer ind i deres allerede selvskabt eller naturligt skabt læringslyst, så kan vi se, hvordan de begynder at gå af sig selv og begynder at mærke efter. Så hvis barnet er i gang med at tænke over noget, han eller hun er i gang med at tænke på et spørgsmål, barnet er ved at undersøge noget, barnet er ved at observere noget, barnet prøver at forstå noget, lad det være. Ikke afbryde det. Det er simpelthen det bedste, der kan ske for et barn. Det er, at barnet er nysgerrig og stiller spørgsmål. Det er simpelthen det bedste udgangspunkt i, at barnet nu lærer. Og nu når barnet er i rejsen, okay, vær med i den rejse. Undersøg sammen med barnet. Faciliter lidt ekstra, hvis du kan. Men hvis barnet er i fordybelse, og klokken nu bliver 10, og ifølge dit skema, nu skal han jo have dansk, og så, ja, kom nu, ja, det er nok med al den her fordybelse, og det er nok med al den her nysgerrighed. Ja, men du kan jo ikke blive ved hele dagen. Vi kommer jo bagud. Nu skal du ikke spilde din tid. Ja, nu må du lægge den blomst væk, eller nu må du lægge den her legetøj væk, og nu må du det ene og det andet. Kom så, kom nu. Mor har et eller andet, far har et eller andet, han gerne vil lære dig. Og det er jo det, vi ser på skolerne, ikke? Så er man ude at lege, og man løber, og man er i gang med noget. Så ringer klokken. Når klokken ringer ud. Nu er det ikke, fordi det er det, den handler om, men så ringer klokken, og så fra den fordybelse, så skal de ind i et meget kunstigt, og til tider desværre meget passivt læringsmiljø. Og så stopper det op, og så nu skal det forholde sig til en lærer, der skal stå og tale den næste halve time. Og det eneste barn efter 10-15 minutter tænker, hvordan kan man komme tilbage til det, der var spændende? Det, hvor lysten var drevet. Og hvis vi dræber den lyst længe nok, så er det, vi ser, at børnene lukker sig ned. Ikke? Så i hjemmet, hvis barnet er i fordybelse med noget, nyd det. Optag det. Mærk, hvordan barnets fordybelse lige nu er fuld i gang med at udvikle sig. Nu er vi ved at se læring ske. Det er den gnist, vi hele tiden skal finde. Og det er derfor, vi skal facilitere rammerne. Lad os tage ud i skoven. Lad os tage ud på en lille rejse. Lad os tage ud en tur i bus og tog. Lad os kigge på ting. Gør det. Ud og opleve verden. Derhjemme. Besøg familie. Besøg andre museer eller hvad kan man sige, virksomheder, foreninger. Hvad I nu end kan komme tæt på omkring, hvor I bor. Biblioteker osv. Vær i bevægelse. Ikke bruge en hel dag på at undervise barnet. Det er simpelthen ikke sundt at gøre det. Og det er ikke fordi, man som hjemmeskoleforældre er imod uddannelse og viden og læring. Overhovedet ikke. Der skal bare komme et flow. Og så hvordan skal de lære? De vil selv lære, og det er vigtigt for os, at vi faciliterer det. Og så skal det så sige, som jeg også nævnte før, det er, selvfølgelig kan alt ikke læres ved deres selvlæring. Så lad os nu sige, at der er nogle punkter, nogle områder, nogle huller, hvor man lige retter til, hvor man lige siger, hey, nu skal du vide, det her det kan du nok ikke bare ved din egen refleksion komme frem til. Så de har brug for en, der viser det også. Så hvis der er noget, der skal bygges, der er noget, der har nogle bestemte sekvenser, man skal igennem, så bliver I nødt til først at vise det. Men det er vigtigt, at man så stiller spørgsmål omkring det. Lad os nu sige, vi vil gerne lære barnet at bede. På et tidspunkt bliver det gammel nok til, at det synes, det er, jeg vil gerne være med, og jeg vil gerne bede sammen med mor og far, og jeg vil gerne fordybe mig i den spirituelle dimension også. Men før det, der skal man vaske sig. Så der kan man jo ikke sige, okay barn, selvom jeg er faktisk sikker på, hvis du spurgte barnet, hvad tror du skal vaske for at kunne bede?
Det er sådan noget med, det vil sige, jamen hænderne skal da være rene, og måske er det også ansigt og så videre. De skal nok komme frem til det naturlige ved den her vaskeritual, vi har, før vi beder. Men I fortæller omkring rækkefølgen, I fortæller omkring, hvordan det skal gøres, og sørge for, at det kommer helt op til og med albuer. Der er selvfølgelig en masse sund, god viden, vi skal gå hen og være teknisk i. Men under processen, hvor er det godt, at du vasker dine hænder. Ved du, at det er bakterier, der forsvinder fra dine hænder? Hvorfor tror du, det er op til albuen? Hvorfor er det godt at vaske ansigt og hænder og fødder? Under processen, under rækkefølgen, og den rigtige rækkefølge, der stiller vi selvfølgelig som facilitator spørgsmål til de her processer. Så der er selvfølgelig nogle ting, man ikke kan overlade til barnet, hvor man selv skal gå ind og lære den. Det kan også være nogle sprogrettelser. Lad os nu sige, at de bruger et ord forkert. De udtaler et ord forkert. Og det har de gjort længe nok. Så går du ind og griber ind og siger, prøv at høre, det her ord, du skal bruge på det her tidspunkt, det skal udtales på den og den måde. Ikke hele tiden. Der er mange børn, der udvikler sprogforståelse forskelligt, på forskellige tidspunkter. Og vi kommer ind på det her med at sammenligne og ikke at sammenligne, men ikke alle børn lærer sprog lige så hurtigt og lige så talentfuldt, som nogen gør. Der er nogen, der har sprogører, og nogen har ikke. Men lad os nu sige, at der er noget sprog, hvor de har nu brugt det forkert længe, så begynder man at rette det til. Men lad det igen ikke være noget, der afbryder deres naturlige sprogudvikling. Og så er der spørgsmål omkring det her med at lære noget, hvor man siger, bekymring, jeg kan jo ikke undervise i alle fag. Jeg kan godt undervise i dansk, men matematik, det har jeg aldrig kunne undervise. Jeg kan ikke lide matematik, fysik og kemi og biologi. Puha, det er alt for svært. Og omvendt er der nogen, der elsker den del, men sprog, grammatik, sætninger og konstruktioner, det er de ikke særlig gode til. I som forældre skal altså ikke undervise dem i alle fag. Jeg vil næsten sige, ikke undervise dem i nogen som helst fag til at starte med. De mange første mange år handler det om, at alt hvad du gør med dem, det er fag. Tager du ud og ser bygninger og skov, det er biologi, det er lidt fysik, det er lidt geografi. I taler sammen, I hører andre tale, det er sprog. I tager ud og køber og bruger penge, og hvor mange penge fik du, og hvor mange penge fik jeg, det er lidt matematik. I de første mange år gør fag, som vi kender den, naturligt. Og de skal nok lære grundtankerne bag de forskellige fag, vi gerne vil have, de skal lære. Historier, ikke? Religion. Alt kan sættes ind i en relation og gøres til nogle oplevelser. Og så på et tidspunkt, selvfølgelig jo tættere de kommer på, og skal nu op og have. Desværre er der jo test for at komme ind på ungdomsuddannelserne i dag, og videre er der jo en masse test og eksamen. Så til den tid, så må man spørge sig selv, okay, hvor meget kan jeg nu dække af de huller, som systemet kræver, de skal kunne. De meget abstrakte, teoretiske, akademiske niveauer af faglighed. Så må vi facilitere igen. Så må vi opsøge noget online. Så må vi kontakte en fysisk lærer. Så må vi kontakte nogle mentorer. Så må vi spørge familien. Så må vi gøre, hvad vi kan. Så må vi sætte os ind i tingene måske. Okay, lige det her område, jeg kan ikke finde nogen, jeg må selv sætte mig ind i det. Der handler det rigtig meget om, at man så bruger de muligheder, der er omkring, hvor det er meget specifikt. Og det er derfor, det er rigtig vigtigt, det er, at det ikke bliver normen, at så snart du starter, så har du allerede lavet en masse aftaler, at det skal han nok vide, og det skal. Nej, det er ikke sikkert, at alle områder, alle de huller, at du på forhånd har en masse aftaler. Mærk efter. Mærk efter på et tidspunkt, og igen, det kommer meget an på, hvornår man starter hjemmeskole. Men lad os nu sige, at man først finder ud af, at hjemmeskole for et barn er, når barnet er i 7., 8., 9. klasse. Selvfølgelig så skal vi ind og have fat i de rigtige, så skal du facilitere viden og nyttig viden, og for at kunne gøre klar til en optagelsesprøve, for så de kan komme ind på en ungdomsuddannelse. Men det er ikke din opgave at kunne alle fag. Og i de første år, lad os nu sige i hjemskolerne fra 5., 6. eller fra 5, 6, 7 års alderen, så lad være med at tænke på fag. Tænk på det, der hedder metodefrihed.
Du lærer den dansk på din egen måde. Du lærer den engelsk på din egen måde. Og så må du fortælle tilsynsføreren, at jeg har lært dem dansk med det her pensum, så du skal teste den i det her område. Du kan ikke teste den i det, som er normal pensum for andre 5, 6, 7-årige. Og det er lidt teknisk, og det kan være, at vi kan sætte os mere ind i det. I kan kontakte os, hvis I gerne vil vide de tekniske elementer. Men hvad I end beslutter jer for i de tidlige aldre og tidlige år, hvordan I gerne vil undervise den, det er det, som tilsynet skal føre tilsyn i. Så længe det lever nogenlunde op til det, som folkeskolen kræver, at man skal kunne. Så I skal ikke kunne alle fag, og det er derfor vigtigt, at I uddelegerer det her. Og så er der nogen, der med det samme tænker, jamen så skal de have lektiehjælp næsten hver dag. Lektiehjælp er også en undtagelse. I kan gøre brug af en gang imellem meget målrettet sige, det her område skal du lige have lektiehjælp i, og så er det tilbage igen. Fordi meget af det lektiehjælp, der bliver tilbudt derude, er jo i forhold til lektier, man får på skolen, eller eksamener, man skal gøre sig klar til. Og de har kun det i fokus. Og det er også fint. Alle skal have deres forskellige roller. Men det skal ikke være sådan, at man bliver desperat og panisk efter, at nu skal de altså have lektiehjælp hver dag. Godt. Det var så et par bekymringer. Hvordan skal de lære? Og jeg kan ikke lære den i alle fag. Og så kommer vi til den tredje bekymring, som jeg synes er seriøs bekymring, og som vi skal faktisk have fuldstændig elimineret, fuldstændig væk fra os. Det er, at hvad nu hvis de ikke får lært nok? Hvad nu hvis de kommer bagud? Og her spørger jeg mig selv, og I skal spørge jer selv. Bagud i forhold til hvem? Bagud i forhold til hvad? Sammenlignet med hvem? Tænk over det en gang. Det er ikke en konkurrence, vi er ude i med vores børn. Det er ikke et hesteræs, hvor de skal simpelthen forrest og vinde noget. Hvis din bekymring er, at hvad nu hvis de kommer bagud, så er det faktisk dig, der skal spørge dig selv, om ikke du skal have noget hjælp til at få den tanke ud. Den er så usund, og den ødelægger så meget af læringslysten for børnene, fordi de hele tiden bliver sammenlignet med andre børn, plus minus deres alder. Så er der en eller anden af hans fætter, der går i 4. klasse, 5. klasse, og han kan allerede det her matematik, og din søn går rundt og kigger efter blomster og sommerfugle ude at rejse og spørger, hvad er det for noget? Og så bliver du bekymret. Han kommer bagud, og hvis han ikke får lært nok, jamen så bliver han simpelthen, han får ikke en uddannelse, og hvis han ikke får en uddannelse, så får man ikke et job, og hvis han ikke får et job, så bliver han en samfundstaber, og han går på nærmest på uddannelseshjælp. De der bekymringer, de har ødelagt hele den naturlige og kærlige og sunde tilgang til vores børns læring. Og det skal vi simpelthen, den her bekymring må ikke eksistere. Der er ikke noget, der hedder, at de skal have lært det her i den her alder. Ifølge hvem? Hvordan kan vi sige, at alle 8-årige skal have lært det samme? Der er nogle 8-årige, der sidder og kan studere ting, som 12-årige studerer. Og så er der nogle 8-årige, der skal studere ting, som 6-årige studerer. Hvem er vi, at skal på forhånd fortælle, at det her barn skal kunne det og det og det? Og selvfølgelig er der noget, der minder om hinanden i de her aldre. Der er der ingen tvivl om. Der er noget modenhed, og der er nogle forventninger om, at ja, man kan ikke bare sidde og læse tykke bøger normalt igennem som 6-7-årige. Nogle kan, men de fleste er stadig i bevægelse og leg og læringslysten. Så vi skal simpelthen passe på med den her bekymring. Den må ikke tage over. Og vi ser den tit, også her i iværksætterakademiet for børn og unge, det er, at barnet har det godt, barnet stortrives, barnet er begyndt at tale med forældrene om oplevelserne og kommer hjem glad og har lyst til at komme igen. Men det eneste børn eller forældrene går rundt og er bekymret for, det er, åh nej, hvad nu hvis de kommer bagud? Hvad nu hvis de ikke får lært nok? Og så snakker de med deres fætre og kusiner, de er jo fuldt i gang, og de er helt herovre.
Og hvor er du henne? Børn skal nok komme til den viden og det punkt i deres liv, hvor det giver mening. Så længe rammerne er sunde, så længe læringslysten er der, så vil de få en meget sund, stabil udvikling i forhold til deres læring. Men hvis den sunde, stabile udvikling viser sig at blive bremset i sammenligningen, og de skal lige pludselig løbe hurtigere, end hvad de kan løbe hurtigt, eller de skal bremses i noget, så begynder vi at faktisk selv at spænde ben. Børn er forskellige, og de lærer tingene forskellige. Og de har forskellige tilgange, og de har forskellige kapacitet til at forstå komplekse ting, ikke at forstå komplekse ting. Det har de ikke selv valgt. Det er fra Gud. Det er de skabt med. Og det skal vi respektere. Og det gør vi ikke, hvis vi sammenligner dem. Hvis du er 30, 35, 25 år, og jeg sagde til dig, at nu vil jeg sammenligne dig med alle mødre og alle fædre, der er 25, 30, 35 år. Og hvis ikke du er kommet lige så langt som dem, så er du bagud. Det vil da være en fornærmelse mod din egen interesse og din egen udvikling. Og selvfølgelig er der elementer, vi kan sige, hvis ikke de som 10, 11, 12-årige har lært at læse og skrive og basale ting, og de har potentialet til det, så skal vi spørge os selv, kan vi gøre noget ved den del? Potentialet til det. Og det er den potentiale, vi skal have gravet op hele tiden. Hvad er vores børns styrker, og hvad er deres svagheder? Så ikke sammenligne børnene. Tag det med ro. De er ikke bagud, så længe deres læringslyst er top, så skal de nok få indhentet alt, hvad de har brug for i deres liv, til at få nogle gode uddannelser, hvor de har en sund tilgang til uddannelsen, og en sund tilgang til, hvordan de vil bruge uddannelsen, og hvordan de vil arbejde, og hvordan de vil vokse og udvikle sig som mennesker, og kunne være i det her miljø. Ikke? Godt. Så hvad er de største årsager til, hvis vi nu skal snakke omkring at hjemskole vores børn? Først og fremmest handler det rigtig meget om, at vi bliver nødt til at unskole rigtig mange ting. Få nogle af de rammer ud, og få nogle nye, sunde rammer ind. Vi skal tænke på barnets eget tempo, personlighed, kapacitet, talent, interesser, alt det, som vi har nævnt lige nu. Og lad være med at følge et pensum slavisk. Tilret det, tilpas det, forstå mulighederne og konteksten. Så som nævnt tidligere, en 5, 6, 7-årig skal ikke nødvendigvis sige, at hvis jeg går i 2., 3., 4. klasse, det matematik, man får, det er test, hvad er matematikmulighederne. Skal han have mere? Skal hun have mere? Så er det det. Er det mindre? Så er det mindre. Sørg for, at de er enten på deres niveau, eller bliver udfordret lidt mere end det. Så vi selvfølgelig udfordrer deres talent og deres personlighed og deres interesser og deres mulighed for at give det ekstra. Men så snart vi begynder at sammenligne, så går det galt. Ikke? Og nogle gange så er de også gode til forskellige ting på forskellige tidspunkter. Så nogle børn er gode til matematik, som minder om, lad os sige, de går i 4. klasse, men de er gode til matematik, som minder om 6. klasse. Fint, dyrk det, byg det, kom i så meget I kan. Men så kan det være sprogligt, at de er et andet sted. De er 3. klasse-niveau, 2. klasse-niveau. Ikke noget problem. De skal ikke være gode til det hele på samme tidspunkt. Igen, det er det pres, alle lærere lægger på børnene, at du skal hjem og have 20 minutter af matematik, og 20 minutter af dansk, og 20 minutter af engelsk, og 20 minutter af fysik og kemi, og inden de får set sig om, så skal de være gode til det hele på det samme tidspunkt. Sammenlignet med andre, der er gode til det hele på det samme tidspunkt. Det går helt galt for rigtig mange børn. Så vi skal passe på, at vi ikke skader deres selvdrevet læring ved netop at komme den ind i deres i de her kunstige rammer. Der er et par ting, som vi skal være opmærksom på. Nummer 1. Når I skal til at hjemskole jeres børn, sørg for, at I ved, hvad deres interesser er. Hvor mange interesser har de? Og hvis barnet er stadig ret ung, lad os sige, det er under 8, 9, 10 år, så har de faktisk rigtig mange interesser. Det skal vi sørge for at få frem i den.
Er der nogle bestemte dyr, de godt kan lide? Er der nogle bestemte aktiviteter, de elsker? Er der noget bestemt ved naturen, de godt kan lide? Er der nogle bestemte temaer, de hele tiden vender tilbage til? Er der nogle bestemte lege, de elsker at lege? Er der nogle bestemte madoplevelser, de har været så glade for? Sørg for at være opmærksom på de her ting. Hvis du har et barn under 10 år, og du ikke kan nævne mindst 10 af barnets interesser, så kender du ikke dit barn. Du skal simpelthen sætte dig ind i, at hvad er det for nogle interesser? Og at sidde foran en telefon er ikke en interesse. At sidde og se tegnefilm hele dagen, det er ikke en interesse. Det er bare vigtigt, at det eneste mit barn elsker, det er at spille og sidde og foran skærmen. Og det er netop det, der har gjort, at rigtig mange børn har mistet fuldstændig deres forståelse af deres indre interesser. Og nu er vi også begyndt at se på folkeskoleniveau, at de er fuldstændig ved at tage skærmen ud af deres hverdag. Og det er jo fordi, de netop ikke ved, hvordan de skal arbejde på deres interesser. Ikke? Og så et andet område, der er rigtig vigtigt, det er, at stiller de stadigvæk spørgsmål? Er de stadig nysgerrige? Kommer de hjem og spørger, hvad er det? Hvordan kan vi gøre det? Har du tænkt på det? Ved du noget om det? Hvad er der nu? Da de var små, kan I huske, hvor meget de stillede af spørgsmål? Når man var ude og køre, hvad er det for en bil? Hvad er det for en bygning? Hvor skal vi hen? Hvorfor skal vi det? Det var så meget nogle gange, at vi var nærmest, okay, kan du lige give en pause? Og selvfølgelig, vi kan ikke svare på alt. Alle forældre, alle voksne har deres grænser for, hvor lang tid de kan blive ved med at svare på spørgsmål. Men hvis barnet er stoppet med at stille spørgsmål, kommer hjem fuldstændig stille, går ind på sit værelse, sidder på computeren, skal vi tale om noget? Nej. Er du interesseret i at lære noget? Nej, egentlig ikke. Så skal vi virkelig være bekymret. Fordi så er der lukket for den verden. Så før den verden, den lukker, lad os lige bibeholde deres kærlighed for at være nysgerrige. Ikke? Og så skal I spørge jer selv, hvornår har han sidst, eller hun sidst arbejdet på noget? Bygget noget? Nu ved jeg, at drenge, hvis de får Lego, de elsker at sidde og bygge og lave noget. Men det kan også godt være, at de laver huler derhjemme. Det kan være, at de har været ude for at grave og komme med noget, hvor de glæder sig til næste dag og arbejde videre på det. Eksempelvis, hvis der har været sne, så er der mange, der elsker at gå ud og bygge en snemand. Og så sover de og tænker på, at gad vide, om snemanden er der næste dag. Så går de ud og ser, wow, den er der stadigvæk, og de fortsætter. Hvornår har de sidst haft et eller andet, som de bliver ved med at arbejde på og ikke give op på? Så hvis I kender, at barnet har mange interesser, og det her barn hele tiden søger de her interesser, barnet er meget nysgerrig efter at vide en masse nye ting og stiller spørgsmål, og når barnet fordyber sig, så fordyber det sig. Hvis de har de her 3 ting, så har I ingen grund til at bekymre jer. Og hvad jeg ved af, at de første 5, 6, 7 år af barnet, så længe lysten er blevet beskyttet, det er det, de gør. Det er det, de er hele tiden i gang med. De har hele tiden nye ting, de prøver af, stiller en masse spørgsmål og bygger og arbejder på en masse ting, hvis man giver de sunde rammer. Det er naturligt fra Gud, at børn har det her. Og hvis de har det, så skal I virkelig ikke afbryde det. Mere end højst nødvendigt. Hvor I ved, at det I nu bidrager med i den her fordybelse, er noget, der kan løfte det. I faciliterer noget sund viden. Og ikke bremser den sunde udvikling. Og der er et term, der hedder frygten for læring. Og det er det pres, uddannelsessystemet har lagt i den. Nu skal du bare vide alt, og hvis ikke du kender det, jeg har lært dig, så kommer du til at dumpe. Så ydmyger jeg dig med en dumpekarakter foran alle sammen. Så skal alle spørge dig, hvad har du fået, og hvad har du fået? Og jeg bestod, jeg dumpede. Og så begynder det at blive frygten. Grunden til, at de lærer, hvad de lærer, det er frygten for, at de ikke dumper. Frygten for ikke at få dårlig karakter. Frygten for at blive ydmyget foran de andre. Og den holder ikke i længden. Fordi den måde, frygten æder vores børn indenfra, den måde stressen og den måde angsten begynder at udvikle sig til at præstere, det gør bare, at på et tidspunkt,
så giver de op. Så bliver de ligeglade. Så vil de ikke ud og præstere, de vil ikke ud og dømmes, de vil ikke ud og vurderes, de vil ikke ud og blive tjekket og kigget på hele tiden. Nej. Derfor, pas på, også når I hjemskoler den. Ikke hele tiden gå rundt og sige, hvad var det, jeg sagde til dig i går? Kan du huske, hvad vi snakkede om i går? Kan du ikke huske det? Har du ikke lært noget? Har du ikke hørt efter? Barnet tænker, hallo, hvor er jeg henne lige nu? Er jeg til afhøring? Handler det hele tiden om, at nu jeg skal testes, hvad du har sagt? Jeg kan ikke huske, hvad du sagde i går. Jeg har det måske i min krop. Jeg gør bare nogle ting, men jeg kan ikke fortælle dig, hvorfor jeg gør, hvad jeg gør. Så lad være med at stille spørgsmål til det hele tiden. Og en anden ting, nu ved jeg ikke, hvor mange forældre, der gør det, men jeg ved, mange forældre har i vores unge dage gjort det. Ikke? Så kommer der nogle voksne hjem, og så siger, kom lige her, Mohammed, eller Fatima, kom lige. Hvad lærte jeg til dig i går? Kom, nu skal du præstere. Og så skal du stå og synge en sang, eller du skal stå og sige en digt, eller du skal hoppe, eller et eller andet. Nej. Hvis barnet selv kommer og siger, onkel, tante, moster, eller hvem der nu kommer, min far, mors ven og veninde, se hvad jeg har lært. Smukt. Lad dem vise det. De har lyst til at vise det. Men ikke pres dem til, at kom så, nu skal du præstere. Nu skal du være en cirkusklovn. Nu skal du hoppe og danse, fordi jeg har lært dig noget. Ikke gå derud. Så ikke gå i panik. Ikke blive bange. De skal nok få lært en masse. De skal nok få lært nok. Og de skal nok være der, hvor de skal være, så længe du faciliterer nogle sunde rammer omkring dem. Og hvis barnet kommer på et tidspunkt til det punkt, hvor hvis du spørger den, tror du kan lære det her selv? Og barnet siger nej. Jeg kan ikke lære noget, før der er nogen, der hjælper mig. Jeg kan ikke lære noget, før der er nogen, der instruerer mig. Jeg kan ikke lære noget, før nogen underviser mig det. Så er det ikke et sundt tegn. Så er vi ved at dræbe den selvskabte læringspotentiale og lyst, et barn har. Hvis de efter nogle år i skoleperioden kommer ud, og de er helt handlingslammet, de kan simpelthen ikke begå sig i viden, og de bliver ved med at søge hjælp, og skal hele tiden bekræftes, og hele tiden have instruktioner, og hele tiden vide, hvor jeg er hen, så skal vi være bekymrede. Så er det netop det flow, som der er potentielt i det her barn, det er ved at blive taget ud. Og fordi vi har fået ødelagt deres selvværd og troen på, at de kan lære, fordi de er blevet trukket ind og ud af eksamener og test. Og eksamener og test. Hvad kan du, hvad kan du ikke? Er du god nok, er du ikke god nok? Har du lært, har du ikke lært? Spørgsmål til det ene, spørgsmål til det andet. Og det er en frustration, mange børn går ud i. Ikke? Og selv de børn, der, altså vi ved 12-talsræset og 12-talspigerne og drengene også for den sags skyld, ikke tro, at det her det er et sundt tegn. Selvfølgelig er der dygtige børn derude, der kæmper og knokler og har en sund relation til læring og viden og uddannelse og får gode karakterer, som er enten hårdt arbejde, eller også er de er bare de her genier, Gud har skabt, som bare forstår skolesystemet og udnytter det. Vi ved jo endda i dag, at der er børn, der har fundet ud af, at på, måske ikke folkeskole, men i gymnasiet, hvis du markerer dig meget, og hvis du er meget synlig, om du så stiller de forkerte spørgsmål, så tænker læreren, når de skal give karakter, ja, han er meget aktiv. Han siger godt nok noget forkert hele tiden, men han er meget aktiv. Godt, god karakter til ham. Og så sidder der en klog, introvert person, der måske ikke tør at sige så meget, måske ikke er så god til at udnytte de regler, der er i gymnasiet. Jeg har ikke hørt så meget om ham, så de får dumpe karakterer. Ikke? Så det handler ikke omkring karakterer og resultater, det handler omkring processen, og det, at de tror på, at de kan lære næsten alt, hvad de gerne vil, så skal de nok få det lært, og selvfølgelig afhængig af deres alder osv. Så ikke skræmme børn, ikke være panisk over for dem, ikke blive desperate efter, nu skal de lære noget og hele tiden lære noget. Vi har brug for børn, der elsker at arbejde på deres interesser. Vi har brug for børn, der ikke giver op, fordi de har lysten til at ikke at give op. De har lysten til at fordybe sig. Og det samme med de her små børn, der bliver ved med at rejse sig op, når de falder.
de giver ikke op, fordi de har lyst til at lære. Hvem har sagt, at du skal lære at gå? De har det selv. Og på samme måde, hvis I er forældre, der henter legetøj til jeres børn, og så giver I jeres børn de her legetøj, og så på et tidspunkt, så sidder de og fumler lidt med legetøj, og så sidder du der og kigger og er helt desperat efter og vil gerne hjælpe, og siger, giv mig det. Så, det er sådan, du skal åbne. Så giver du legetøj til barnet igen, og nu begynder barnet og vil gerne sige, giv mig det. Det er ikke sådan, man gør. Se her, det er sådan, du skal gøre. Det er sådan, du skal gøre. Og så giver man det igen, og så lad nu barnet bruge nogle dage på at finde ud af, hvad det er. Når det fuldstændig er ved at miste, jeg kan ikke, frustration, så giver du lidt mere igen, og så giver du ham lidt mere tid, og lidt mere tid, indtil du så, ligesom vi talte om før, faciliterer lidt, vejleder lidt, viser lidt, jeg tror, det her, det skal gøres sådan. Prøv at se, om du kan arbejde videre. Og som mor, som har den tid og overskud, du overlader barnet til et miljø, sundt læringsmiljø, med ting omkring sig, og så går du lidt væk. Kigger lidt, hvad de laver. Laver din egen ting. Lad barnet fumle rundt. Og så på et tidspunkt kommer det og siger, mor, jeg kan ikke finde ud af det. Nå, har du prøvet sådan? Har du prøvet sådan? Så derfor skal vi igen lade den gøre ting selv, og ikke hele tiden blande os i deres læringsudvikling. Og så spørgsmålet så, når det er, at vi presser dem til den her læring, er det virkelig det værd, det der sker derude? Fordi børn, der bliver presset ud i de her læringsmiljøer, og de skal præstere, og de skal præsentere, og de skal kunne få de her gode karakterer. Alt imens de er ved at miste dem selv. De er ved at miste lysten til læring. Der er ved at komme mentale ustabilitet. Er det værd med al den stress og pres, hvor vi mærker vores børn? Det er ikke det værd. Det her pres, det er simpelthen ikke det værd, at den måde uddannelsessystemet i dag er i gang med, og desværre ved at ødelægge nogle børn, det er ikke det værd. Selv hvis de kommer det igennem med alle de her ar, det er ikke det værd. Det, der er værd, det er at simpelthen bibeholde barnets sundt hjerte, sundt sind, lysten til at vil gerne lære. Det er det hele værd. Og derfor lad os passe på med, at det her eksamenspres og karakterpres og uddannelsespres, vi har kommet på vores børn, det er ikke det, der er målet. Når det er, man skal give den her nyttige viden, tænk på, at mange gange er vores børns nyttige viden bestemt af en eller anden pensum, som de skal arbejde på. Og det pensum har vi bestemt lang tid før, at de skal have den viden. Og så den dag, de skal læse noget bestemt, finder vi ud af, at de rent faktisk har brug for noget andet. Mange af vores børn, de studerer jo viden eller til eksamen. Så hvis det ikke er i et pensum, så kommer det ikke til at ske. Så forestil jer, at vores børn har et tema lige nu, som de skal arbejde på. Det tema handler omkring, lad os sige, hjerternes sygdom. Og vi snakker omkring vrede, og vi snakker omkring jalousi. Bare nogle eksempler. Men det barnet har lige nu, det er nærighed og grådighed. Men det er ikke i det pensum, de skal arbejde på. Barnet vil ikke studere det. Også hvis der bliver studeret nærighed, eller lad os sige, de studerer jalousi, og så finder vi ud af, at vi tager jalousi ud af pensum. Det kommer ikke til eksamen. Så forsvinder den viden, og så siger man, det er ikke nyttigt for mig nu, fordi jeg skal ikke op til eksamen. Så det hele tiden bliver målt omkring, hvad kan jeg bruge det til i et eksamens- og karakter- og uddannelsesforløb, og ikke så meget, hvordan kan jeg bruge det i mig selv. Ikke? Så det handler om at få kærligheden til viden, og ikke kærligheden til resultater. Derfor ikke inddele børn i aldre. Vi skal vurdere dem ud fra deres egenskaber. Det er en tilfældighed, at de er født i et bestemt alder, og en bestemt årstal og en bestemt dato. Og det er ikke det, der skal gøre, at vi giver dem en bestemt viden. Så er der en bekymring i forhold til deres sociale færdigheder. Ikke? Hvad nu, hvis de ikke lærer at begå sig blandt børn? At begå sig iblandt 25 børn med et par voksne er aldrig den sociale kompetence, de rent faktisk skal bruge. Hvornår skal de
nogensinde bruge så mange mennesker i deres liv, som løber øst og vest. Selv når de kommer på arbejde en dag, og det er en kæmpe virksomhed, så bliver det et lille team, de arbejder med. De skal ikke gå op og ned af 25 voksne hver dag. Og selv hvis de skulle gøre det, bliver de ikke bedt om at skal forholde sig til alle de voksne, de er i selskab med. Så de her sociale færdigheder, vi er bekymret for, at de ikke vil få. Hvis vi ser på det, hvad er det så egentlig, det er ved at lære af sociale færdigheder på de her normale skoler? Mobning og du ved, de bliver delt op i, måske er det sådan, de kloge og de mindre kloge, de rige og de mindre rige, den stærke og den mindre stærke, den der mobber og den, der bliver mobbet. Er det virkelig de sociale færdigheder? Så siger mange forældre, jamen det er jo virkelighedens liv, og det er det, de skal. Men i den her kamp for at lære de her ting, det er måske for tung en byrde for dem, allerede så tidlig alder, at skulle have deres parader op og være klar til kamp hele tiden. Klar til at få en på hovedet, klar til at slås. Nej. De skal nok få lært de sunde kompetencer for at klare sig i livet. Det er med et sundt fundament, og ikke med et traumatisk fundament. Ikke med et fundament, hvor de har så mange stærke ar i deres læringslyst og deres lyst til at være iblandt andre, at de simpelthen går ned med stress og er bange for at komme ud blandt mennesker. Vi ved godt, at i dag er det et voksende problem, mental udfordring iblandt børn og unge. Trivslen er på vej ned. Hvorfor? Fordi de såkaldte sociale færdigheder, vi har søgt i skolerne, er ved at ødelægge den, er ved at knække den. Og det er nærmest som den stærkeste, der skal overleve. Og så er der et par forældre, der siger, jamen så skal mit barn være det stærke. Hvad nu, hvis dit barn ikke er klar til at være iblandt den fysiske stærke eller den mentale stærke, fordi de ikke er der endnu? Vil du virkelig gerne teste den af? Hvis de skal udvikle det at kunne overleve i samfundet, så kommer det ud fra et stærkt fundament. Så i en hjemmeskole, så lærer de at være sociale først og fremmest med deres forældre, med deres søskende, med deres familie, fætre og kusiner, onkler og mostre og tanter og hvad der ellers er af muligheder. Så er der nabolaget, naboens børn, mor og fars veninder og venners børn. Jamen så må de mødes med andre hjemskolebørn. Så må de rejse og se andre børn i andre lande. Der er masser af sunde, sociale relationskompetencer. Bare det, der er i deres liv. Og det er dem, vi skal udnytte. Det er dem, vi skal lære at begå dem i. Bedste forældre. Hvis en af de sociale kompetencer, vores børn burde blive udsat for hver dag, det er at sidde med de ældre lidt. Underhold dem. Tal med dem. Ikke synes, det er kedeligt at høre morfars, farfars, bedsteforældres historier. Fordi de er vant til, at det hele går så stærkt, og de skal stimuleres, og der skal være det ene og andet. Nej, det der er absolut en vigtig kompetence, de skal bruge i deres liv. Og ikke hvordan de skal slås med den dreng, der mobber dem i skolen. Eller med de ældre elever, der går rundt og mobber de yngre. Eller lærerne, der går rundt og skælder dem ud konstant. Det er der ikke nogen sunde sociale kompetencer, de har godt af at skal lære. Så I skal tage de bekymringer væk, at de bliver sådan nogle akavede, indadvendte, børn med manglende sociale kompetencer, så kommer de ud og kan ikke fungere. Tværtimod, de bliver endnu mere børn med stærk selvværd og stærk forståelse af forskellighederne, hvis vi gør det på den rigtige måde. Og det er derfor, det handler ikke om at få bragt skole ind i hjemmet, og så lige pludselig have en masse 8-årige, der sidder sammen bare i hjemmet og får undervisning. Og nu skal du forholde dig. Nej, lad dem sidde med de ældre og de yngre. Voksne og små og børn og det hele. Det er lige præcis de sociale kompetencer, de har brug for. Og det er derfor, at hver gang I laver noget i hjemmet, der bare minder lidt om skolen, stil spørgsmål. Gør jeg det, fordi det burde jeg gøre, fordi det gør alle, eller gør jeg det, fordi det giver mening? Og det er derfor, vi skal tilbage og snakke omkring unschooling, før vi taler omkring hjemmeskole. Så skemaer, fag og test og alle de her ting, det skal vi gå væk fra, og så bygge op helt fra bunden. Og så snakker vi omkring at læsning og skrivning.
og matematik generelt. Husk på, at det er en meget lille del af den fulde læringsoplevelse. Det er læsning og skrivning. Jeg vil sige, det er mere en støttedel, end det er målet. De skal nok få lært at læse og skrive. De skal nok få lært at forstå lidt logik og matematik og fysik og kemi, hvis vi gør det på den rigtige måde. Men lad det ikke være det ultimative mål, at de bliver super dygtige forfattere og skribenter, og de kan læse og skrive derudad. Der er nogle børn, de elsker det, og der skal man bare bygge på det. Og så er der mange andre børn, der er meget mere kreative med deres hænder, og de er kreative med andre måder. Ikke gør det sådan, at hvis ikke de kan de her grundlæggende færdigheder, optimalt ligesom alle andre børn, der er gode til det, at I har fejlet. Oplevelsen af hele den her proces, de går igennem, hvor det er, at de bygger en masse oplevelser, en masse positiv forståelse af læring, og de har en masse observationer og udforskning og eksperimenter og dialoger og samtaler, og at de så også skriver og læser lidt. Det er en del af en større pakke, ikke pakken i sig selv. Derfor giv læsning og skrivning den ret, den skal have. Der er også mange forældre, jeg ved ikke, om det stadig eksisterer, men at kunne skrive, skønskrift, ikke? Kunne skrive flot. Altså, jeg tror ikke nødvendigvis, de får brug for det. Den måde, du skrev på, da du var lille, og den måde, børn i dag skriver på, altså, har I set, hvordan læger, de skriver deres medicin, recepter? Man kan jo ikke læse det. Og er det ikke nogle af dem, som skulle være de klogeste? Og jeg siger ikke, at alle læger ikke kan finde ud af at skrive, men de fleste, jeg har mødt i hvert fald, skriver noget, som kun apoteket nærmest kan læse. Ikke? Nogle gange skal de endda ringe til den og spørge, hvad har du skrevet i den? Og at de kan blive gode til at læse og skrive, fint. Bliver de nogle dygtige skribenter og forfatter, perfekt, men ikke gør det til et mål. Og det at skrive pænt, i dag det er computer. Altså, ChatGPT har nærmest overtaget. Ikke? De skriver en totalt ødelagt tekst, siger ChatGPT, ret den lige, skriv lige noget flot. Hvad skal vi gøre ved det? Skal vi lukke ChatGPT for den? Skal vi lukke computeren? Skal vi tvinge den til at tage en kuglepen eller en blyant og skriv? Nej, refleksionen, som det er det, vi søger. Tænkeprocessen, som vi egentlig vil promovere og prioritere, den kommer ikke af, at du nødvendigvis du skriver godt. Den kommer af, at vi giver den en masse refleksionsøvelser, en masse, vi bygger dem simpelthen rundt omkring et sundt læringsmiljø. Så, hvis I hjemskoler den, det er nogle af de sidste praktiske ting. Se, om I kan arbejde på at rejse en masse sammen med den. Udflugter, rejser, når end I kan. Fordi der ligger simpelthen så meget sund læring i at rejse. Og ikke rejs i forhold til 5-6-stjernede hoteller, hvor I bliver indlukket i en eller anden hotel, hvor I ikke går ud og står man op, spiser, swimmingpool, spiser, lidt bordfodbold, eller hvad der nu er, spiser, sover. Det er ikke at rejse. Det er en del af rejsen, I kan godt gøre det, det er okay, I skal ikke leve på gaden, men at møde folk. Tag det offentlige. Se kulturen. Gå en masse. Mærk en masse. Mærk atmosfæren og kom ud og tal med folk. Det er at rejse. Det er en læring. Hvis I kunne komme ud og rejse tit, om det så er et lille Danmark, I bruger til at I skal simpelthen skrive top 10 ting, vi skal opleve i Danmark, hvor I går hele Danmark rundt. Spar op afsted. Jylland, Fyn, Sjælland, hvor end I kan finde et spot, hvor der er noget læring, afsted. Og lad det være en hel uge, I kun bruger på det. Taler om det, hvordan var det, tager billeder, skriver om det, læser om det, men det er relateret til en rejse. Undersøg det nærmere. Fordyb jer i, hvad er det, at rejse er at leve? Er det ikke det, vi hele tiden har hørt? Og når forældre kommer til mig og spørger i det her til rejse, afsted med jer, afsted, kom ikke tilbage, brug tid. Hvilken bedre skole kan vi tilbyde vores børn, at de rejser med deres forældre og med deres søskende? Wow, det er en livsoplevelse.
at tage et fag her og der om rejsen, det er ikke en livsoplevelse. Ikke fortæl mig, at du har fortalt dem alt om Bosnien, alt om Tyrkiet, alt om hvor du nu har lyst til at tage hen. Tyskland, Frankrig. Jeg har set billeder, og vi har haft et forløb om Frankrig. Tillykke. Tag nu til Frankrig. Spar op. Lad dem se Eiffeltårnet. Lad dem se de forskellige seværdigheder og du ved, historik og historiekultur, der er i det her land. Og så lad dem læse om det. Lad dem tænke over det. Og tage billeder, og så snakke om det, når I kommer hjem. Det er den bedste læringsrejse, de kan være på. Det er at rejse. Så hvis man laver hjemmeskole, uden at man rejser, så er hjemmeskole simpelthen ikke fuldendt. Hvis der er gået flere år, og det eneste, de har, det er de her klasseværelser, I har lavet derhjemme, det er ikke undervisning. Det er ikke hjemmeskole. Så se om I også kan komme i kontakt med naturen mere. Har I plads til at dyrke noget derhjemme, så dyrk noget derhjemme. Frugt og grøntsager. Eller lave en aftale med nogen, hvor I kender nogen, der har en have, og få lov til at få et af hjørne og sige, må vi gerne komme her og arbejde lidt med de haver. Der er masser af muligheder. Der er masser af folk derude, der gerne vil hjælpe dig med at skole dine børn. Det kan være, at det er nogle ældre mennesker, der har en stor have, som ikke har tit besøg af deres børn eller børnebørn. Hvor du siger, at jeg kan komme hver uge, og så kan I bruge lidt tid med mine børn, og vi kan få lov til at dyrke noget grønt og noget frugt. Og lad dem se og opleve det. Tag det med hjem og lave mad ud af det. Spis det derover. Del ud. Se processen. Og så lad den ligesom komme i kontakt med naturen. Og der ligger så meget læringspotentiale i at dyrke ting fra naturen. Du kan tage alt fra fysik og kemi og biologi og sprog og matematik. Alt kan du komme i det her proces, fordi så skal du købe noget, og så skal du måske sige, skal vi sælge det til en eller anden? Det er økologisk, vi har selv skabt det, lad os se, hvad det giver. Du kan komme så meget sund læring ind i at arbejde med naturen. Og så det sidste ting, jeg vil nævne, det er at gøre brug af familien så meget I kan. Lad en fast del af jeres pensum i jeres hjemmeskolerejse være 1. Rejsen, 2. Naturen og 3. Familien. Brug familien så meget I kan. Træk på alle de relationer, I har i hjemmet. Lad børnene gå ud og møde alle typer af mennesker. Og jeg ved, der er masser af jer derude, der tænker, jamen ikke ham her og ikke hende her. Måske er det netop anledning til at åbne op for den verden. Tilgiv. Kom videre. Brug børnene som en vej til, at vi kommer hinanden tættere ved. Lad den møde din søster. Lad den møde din bror. Lad den møde din onkel og tante, som du er sur på eller ikke taler med. Kom ud og løs nogle konflikter, og samtidig lad børnene se dine relationer, du har med din familie. Fordi børn har ingen problemer med mange af vores familiemedlemmer. Vi har problemer med. Børn elsker dem. Det er min onkel, det er min tante. Selvfølgelig er der et decideret ondskab i en familiemedlem, og du ved, de har skadet mere, end de har gavnet, og det er ikke sundt. Men få det tjekket op. Er det din egen fortolkning af, at den her familiemedlem er usund for dig, eller er det virkelig de lærtes, du ved, folk med viden, folk med fornuft og visdom omkring dig, der siger, hold dig væk fra det her. Fordi vi ved, hvor stor en belønning der ligger i at holde fast i familierelationer. Vi ved, at det at forsone imellem folk er langt bedre end noget som helst af de frivillige spirituelle ritualer, vi har i vores religion. Det er langt bedre, at vi forsoner. Derfor ikke lad det være din egen fortolkning, at det er ikke godt for mig at være. Mit barn skal i hvert fald ikke være sammen med min søster, eller min bror, eller min onkel, eller min tante, eller min mor, eller min far for den sags skyld. Men at lade andre fortælle dig det. Og hvis de siger nej, der er intet galt med, at dit barn skal mødes med din familiemedlem, så skal du sørge for, at det sker. Det var nogle af de ting, vi havde til hjemmeskoleområdet. Der er rigtig meget, der kan siges omkring det. Alt, hvad vi har af de her sessioner omkring børn, trivsel, læring, det er egentlig bygget omkring muligheden for, at vi som voksne kan have noget kvalitetstid med den. Og hjemmeskole er absolut et kæmpe
platform og potentiale i at få dyrket nogle af de her elementer. Og derfor der håber jeg, at efter I har fået noget sund, god vejledning, at I vælger at tage den vej.